video. I dag så skal jeg spille lidt Fortnite, som I kan se. Jeg sidder og spiller sammen med en af mine venner. Han hedder Magnus. Og han får piste mig altså. Jesus! Jo, damn! 33? Nej! Magnus, hvor lang tid har du spillet Fortnite? 5-6 år. Et kill. Please, nej! Please! Bare et kill! Yes, jeg var 5 HP! Well, vi vender fra på. Hvad? Jeg skal spille med min venner. Han var på, jeg hvor lang tid siden det var, han var på. Fordi hvis ikke siden faktisk var på nu. Så det var det, han kom på, når der var gået 2 timer, så skulle komme på lige om lidt. Jeg tror også, jeg skal smutte nu, så ses. Jeg har bare lige så lige det her, det var sådan en lille videoagtig, så I kan se, hvad jeg laver på en dag. Tusind tak, fordi I gerne gad at se med. Håber, I gider se med til min kanal. Abonner, hvis I har lyst. Så må I meget gerne abonnere, så jeg kan komme live, så jeg kan vise jer, hvad jeg laver på en dag, eller et eller andet. Og så like videoen, skriv i kommentaren. Og så må I bare have en god dag. Bye bye.